og velkommen til den her video. I dag skal jeg faktisk pakke min kuffert, fordi i morgen, der skal jeg klokken 4 ud og rejse til Polen og Tyrkiet, så jeg glæder mig sygt meget, men lad os komme i gang. Første ting, jeg skal pakke, det er min skincare-taske, så lad os bare komme i gang. Okay venner, så det første, jeg faktisk har tænkt mig at lave, det er min mini-taske, for den jeg måske vil glemme. Så lad os komme i gang med det. Det første, jeg skal bruge i min mini-taske, det er selvfølgelig noget læbemidlet her. Så jeg faktisk Lip Therapy, fordi det er ret godt. Og det er den her aloe vera for Vaseline. Så har jeg for eksempel de her læbepomader, de er rigtig gode, så dem tager jeg også ned i den her taske. Så skal jeg selvfølgelig også have nogle AirPods med. Og så er jeg lidt syg og snottet, så det er faktisk virkelig irriterende, når man skal til at køre i 10 timer. Så det næste, det er nogle servietter til, det har jeg brug for. Og så har jeg selvfølgelig også tænkt mig at noget næsespray, fordi jeg er syg, så det er godt at have. Men det pakker jeg senere, for jeg skal stadig bruge den nu. Jeg skal også have nogle hårelastikker ned i. Så skal jeg have pakket min make-up, så det har jeg også lige gjort. Så den første ting, det er den her, og det er en BB cream. Så skal jeg have en concealer, puder, bronzer, highlighter og blush. Og så kan jeg godt lide at lave min bryn og min lips. Og så er der vi også lige en lipgloss. Og sidst, men ikke mindst, tager jeg en ekstra highlighter. Så bliver den første ting pakket med. Og så tænkte jeg, at jeg bare går no jewelry, for det magter jeg ikke lige. Så skal jeg lige have nogle Sol de Janeiros med. Og jeg tager 40'erne og 60'erne. Til min skincare skal jeg have en Glow Recipe Toner. Noget micellar water. Moisturizer. Cleanser. Og noget vand. Så pakker jeg et bælte. Så pakker jeg den her hårbørste. Update igen. Så jeg har jo fået pakket min ene kuffert, min mini-taske, og nu er det tid til at få pakket min Longchamp. Jeg har altid min punkt, så det skal jeg da lige huske. Ej, det var godt, at jeg lige husker det. Ellers så vil jeg være lidt væk. Så punkt med os. Nu vil jeg egentlig bare lige putte min punge ned i min mini-taske og pakke den her taske, og så ses vi igen. Alle sammen, undskyld, at jeg ikke lige har fået filmet en outro, men det er nu 2 måneder siden jeg filmede den her video. Det er jeg lidt ked af, men jeg har lige haft nogle andre ting at se til. Men jeg vil egentlig bare komme og sige tak, fordi I så med i den her video. Det betyder rigtig meget for mig, og hvis I ikke allerede har gjort det, så gå ned og tryk subscribe. Og giv en lille kommentar måske, og husk at like videoen. Det vil gøre mig rigtig glad. Men så har jeg egentlig ikke lige andet at sige end, ha' en god dag. Vi ses!